Velkommen til VTC Business TV, som vi sender her fra World Trade Center i Ballerup. 6 skarpe minutter, der handler om mennesker, om virksomheder og om produkter. I dag skal det handle om en af de private bastioner, som vi mænd normalt har haft for os selv. Men der er noget, der tyder på, at det har vi ikke i fremtiden. Prøv at se. Må jeg lige spørge dig om noget? Ja, det må du. Bemærkede du noget specielt? Ja, det gjorde jeg. Hvad var det? Der var en skærm på toppen af personen. Har du set det nogen steder før? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det synes jeg faktisk er meget smart. Kan du huske, hvad du så? Ja, der var noget med turbolån, tror jeg. Der var noget seksolog, så noget bedre sexløst halløj. Ja, reklamer og information, mens man tisser. Med mig i studiet her, der har jeg Peter Peitersen, direktør i Hope AS og partner i Working Ads, som er det firma, som nu tilbyder den her nye service. Peter, hvorfor skal jeg se levende billeder, når jeg står og tisser? Det skal du, fordi det er jo et område, som hidtil har været fuldstændig udforsket og uudnyttet. Og det giver annoncørerne mulighed for at komme ind på toiletfaciliteter. Og der har vi en unik mulighed for at ramme lige nøjagtigt det segment, vi gerne vil. Nu i det her tilfælde mænd, og der har de fuld fokus, 100% fokus på det, de ser, og det budskab. Men når jeg står og tisser, har jeg så tid til i princippet at se det, der er på skærmen? Jamen det har du, fordi vi laver jo ikke andet, når vi står foran sådan en pissoir, og det gør vi i cirka 40-50 sekunder. Det er den tid, det tager, viser undersøgelser. Og der har vi jo ikke andre muligheder end at kigge på den her skærm og den her løsning her. Traditionelt set, der reklamer, vil vi jo stå og kigge på mobiltelefoner eller blade, magasiner eller kigge til højre og venstre. Her har du fuld fokus på det, du ser. Er der noget statistik på det? Jamen, der er lavet en schweizisk analyse for nogle år siden, som viste, at 90% faktisk af alle dem, der kom ind på toiletfaciliteterne og blev præsenteret for den her løsning, de lagde mærke til på toilettet. 92% synes, at det var en god løsning, og de blev ikke generet af den. Og hele 96%, hvilket er helt utrolig højt, når man taler om medieløsninger, de huskede budskabet, når de forlod toilettet og blev spurgt ind til det. Det lyder som nogle ganske imponerende procenttal, men er der nogle erfaringer fra udlandet i det her? Det er der. Altså Urimat, som har patent på den her løsning. Urimat, hvad er det? Urimat, det er producenten og opfinderen af wifi-skærmen, ja, som er integreret i urinalet. De har kørt med den her løsning siden 98. Og de har implementeret den her løsning på en lang række biografkæder i Schweiz og motorvejs tankstationer. Og derefter så kom Mark bredte sig til Østrig, Tyskland. Man ser det, når man skal på ferie og køre ned igennem Tyskland på alle herretoiletterne der. Og nu siger du herretoiletter. Hvad med kvinder? Jamen, det er så noget nyt, og det er jo et selvfølgelig skal vi også ind og ramme den gruppe, der selvfølgelig kommer på kvindernes toiletfaciliteter. Og det er noget, vi arbejder på, og det kommer inden for den næste årrække. Et medie, hvor der også kvinderne bliver præsenteret for den her løsning her. Tidligere i dag var vi på besøg på et af de steder, hvor de er hængt op, de her urinaler. Det er på Fyn, på Vissenbjerg. Og der så vi de her urinaler i funktion. Der var en række mennesker, der blev spurgt om, hvad de havde oplevet derinde. De kunne alle sammen huske det her med levende billeder, men der var en anden ting, som de også huskede. Oplevede du noget specielt på det her toilet? Jamen for det første, så var der jo levende billeder. Det har jeg ikke oplevet før. Og så var der en dejlig duft derinde. Ikke den her typiske urinlugt, man oplever mange steder. Oplevede du noget specielt inde på det her herretoilet? Ja, der var sådan ingen lugt. Det var jeg. Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, Peter, normalt når vi mænd går på et pissoir, så forbinder vi det jo med en rigtig dårlig lugt, med kugler i kummen og med fossende vand. Hvad er anderledes ved det her? Jamen det er rigtigt. Altså normalt så vil man jo komme ind på et herretoilet eller kvindernes toiletfaciliteter med en klemme for næsen. Men her der er der ikke nogen lugt. Det er 100% lugtfrit. Og det der gør forskellen, det er simpelthen det er vandfri i det. Altså det er vandfrit, 100% vandbesparende. Og det vil sige, når vi fjerner grobunden for bakterievækst, og det vil sige det fugtige miljø på herretoiletterne, så kan der ikke danne sig nogen lugtgener. Og i og med, vi har enzymer og mikroorganismer, som er en del af konceptet her,
Det er en membran, som urinen løber igennem, og den trækker mikroorganismer og enzymer med sig ud i afløbene, som opløser og æder faktisk alle de her affaldsstoffer. Men så bliver der fuldstændig lugtfrit. Så det betyder, at man putter ikke drikkevand igennem det system her? Nej, det er ikke koblet til vand. Og vandafgifterne i Danmark er jo skyhøje, 56 kroner i gennemsnit per kvadrat eller per kubikmeter. Og det bliver til rigtig mange penge ved sådan et pissoir per år. Men hvad gør så det her unikt? Der må være andre, der prøver det samme uden vand. Jamen det er der. Der findes i og for sig kun to systemer på markedet globalt set. Det ene er med en olie, man kender fra campingvogne, det her blå nede i toiletterne, som ligger sig på toppen, og det skulle spærre for lugtgener. Erfaringen har bare vist sig, at det ikke virker efter hensigten. Altså den her olie, spærreviske, som man kalder den, bliver skyllet utrolig hurtigt ud, og derved opstår der jo lugtgener med det samme, fordi der er fri passage fra urinen og alle uringasserne nede i afløbsrørene til at komme op i toiletfaciliteterne. Med det her system her, jamen der er det jo fysisk fuldstændig umuligt for de her gasser at trænge op i toilettet. Der er simpelthen fuldstændig blokeret. Og mikroorganismerne, enzymerne, de bevirker, at det bliver holdt rent, og alle afløbene bliver stort set holdt rene. Men sådan en patron varer vel ikke evigt? Nej, det, den eneste sådan set service eller vedligeholdelse, der er på systemet, det er, at man cirka 3-4 gange om året, selvfølgelig alt afhængig af, hvor mange gæster man har igennem toilettet, skifter den her indsats, og det tager 2 minutter, og er meget, meget smertefrit og nemt og enkelt, selv for rengøringsdamer og hvem der nu ellers har med systemet at gøre. Tak skal du have, Peter, for at have bragt os ind i en verden, hvor den sanitære verden til synligheden også er med på den innovative bølge. Ja, en bastion, som vi har haft for os selv, os mænd, med at kunne være i fred på toilettet, er måske under afvikling. Fremtiden kan vi måske ikke lige så godt vende os til nu. VTC Business TV er slut for denne gang. Vi er snart tilbage igen.